Godt. Færdig. Se lige ud. Ganske som forventet og aftalt. Så er der tørvejr. Der er kaldt til morgenappel og flaghejsning i Nymindegab-lejren. Distrikt 1. Rør! Distrikt Sydvestjylland har booket Hjemmeværnsskolen til en multiuddannelsesweekend. Hovedprincippet er, at større, men måske færre aktiviteter, men større aktiviteter, hvor flere mennesker samles, det giver altså en bedre oplevelse. 120 mand er klar til at deltage i et hav af uddannelser. Her er det redningsuddannelsen. Går de ind under ham? Så nu er det jo mig, der giver dem kompetencerne, så selvfølgelig er den i orden. Det vi lærer dem, det er nogle grundlæggende ting i forhold til at redde folk. Og så er det med en intention om, at vi i tilfælde af, at der bliver behov for ekstra folk, kan få nogle folk ind, som har en grundviden, og så kan assistere os, hvis det bliver nødvendigt. Får vi brug for mange ressourcer, så er der næsten ikke noget, der er nemmere end at få fat i reb. Deltagerne skal nu flytte en tilskadekommen på en borger tværs over murbrokkerne her. For at gøre det rigtigt, kræver det 6 mand. Altså, I må hellere tage 10 minutter om at komme derover, og så det sker på forsvarlig og sikker måde, end som vi har død med travlt. Hvis det kræver, at I flytter nogle brokker, jamen, så er det det, vi gør. Det var en lille mand, men han var faktisk tung, og man skal jo lige have fodfæstet, og inden man har det, og så få fat, og skal man ud over lidt længere stræk, så bliver sådan en lille mand faktisk tung. Jeg tager med som chef for ligesom at kunne danne mig et indblik af, hvad det er, de folk, der kommer hjem fra kurset, de kan, og hvad jeg kan sætte dem til eventuelt, hvis der er nogen, der ringer og spørger, om vi har nogle mennesker, der kan hjælpe med en løsning af en opgave inden for brand, redning eller miljø. Mens nogle træner redning, træner andre noget helt andet. De normale skydestillinger, dem øver de jo hjemme på deres normale skydebaner. Så kommer de herop, hvor vi har rigtig god tid til at genfortælle dem, indøve dem med dem igen. Det, de har lært på grundskolen, bygge videre på det, affærdige dem, sådan at de virkelig får det på ryggraden. Og vi har tiden med os her. Vi har ikke noget, der jager. Altså er der en, der føler sig usikker, jamen, så går vi ind og repeterer og bygger videre på dem, så de er fuldstændig klar, når de går ud herfra. Det er ikke kun skytterne, der kan få finpudset færdighederne. Multiuddannelsesweekenden byder også på efteruddannelse af hundeførerne. Set i lyset af de timer, jeg ved, der bliver brugt på det, så synes jeg, at niveauet er okay. Jeg synes, at alle de hunde, der er nogle dejlige hunde og nogle gode hunde, men absolut ikke det allerbedste til det, de skal ud og lave. En god hund er der altid brug for til hjemmeværnsopgaver, som f.eks. bevogtning. Hver hund er lige så god som 10 mand. De har nogle ører, der er lidt bedre end vi andres, og så har de en præventiv virkning. Når folk ser en hund, så tager de det lidt mere med ro. Så stopper jeg der. Jeg skal ikke brokke mig, når jeg er på tv. Der er også mulighed for at uddanne sig i noget ganske fredeligt. Informationstjeneste. Her skal kursisterne blandt andet producere et nyhedsbrev, men også lære at tage sig af pressen og besøg af pårørende. Velkommen til. Find en god parkeringsplads derovre. Skal vi tage et eksempel, hvor Sydvestjylland, distrikt Sydvestjylland, vi hører til nede langs Vadehavet, der er en stormflod, vand der går over digerne, så har vi jo personel indsat til måske at stoppe hullerne. Vi har personel ind til at støtte politiet ved evakuering af områderne. Og at folk kan få generelt oplysning om, hvad vi går og foretager, så det er en del af vores opgave. Så der skærfer vi oplysninger, og så kan vi føre journalisterne rundt til de steder, hvor der er aktiviteter, og hvor tingene sker, således at de ikke spilder deres tid, og de får lov til at se det, de gerne vil. Ja.